Min dessert er inspireret af chokoladebarnsnæs. Og det er en dessert, som man kan lave i forvejen, og så kan den ligge klar i fryseren. Så skal vi piske lidt flødeskum til vores chokolademousse. Så tilsætter vi smør. Lidt fløde. Så tager vi vores karamel, som vi har lavet, med lidt havsalt i. Og til sidst lidt hakket mørk chokolade. Det smager virkelig godt.